Vent lige lidt. Vi har med bedre, og vi skal have... Vent lige lidt en gang. Den er lidt dårlig. Skid nu af med det. Okay. Du kan bare gøre det nu. Klar. Fuck, hvor det kilder, mand. Der er rigeligt tilbage, så du kan også lave skæg eller på næsen eller... Prøv lige... Sådan der... det lugter... Der er en lyd dut på næsen eller sådan noget. Det gør også. Ej, jeg håber ikke. Indianer. Selv man ikke også kan nå at tage et billede af. Ha ha ha.